Og en binomial test, der er der 3 kriterier. Der skal være 2 mulige udfald, enten fiasko eller succes. Chancen for succes og den for fiasko giver til sammen 100%. Alle forsøg er simpelthen afhængige af eller uafhængige af hinanden. Når jeg siger forsøg, så mener jeg, at hvis du har 100 personer, så at der skal vælge et eller andet, så skal de begge to have den samme chance for at vælge noget. Lad os sige, at vi sætter det op som et forsøg. Så har vi en stikprøve på 100 mennesker, hvor de bliver spurgt, om de bedst kan lide bananer ud af 5 frugter i alt. Så har vi vores n-værdi. Den er lige med 100, fordi der er 100 mennesker, der bliver spurgt. Så er vores r-værdi, det er 16, fordi der er 16 mennesker, der har valgt, at de bedst kunne lide bananer. Det vil sige en frekvens på 16%. Vi har så en forventet værdi, at vi forventer at cirka en femtedel, eller det vil sige præcis en femtedel, fordi der er 5 frugter i alt. De vil vælge bananer, det vil sige en værdi på 20%. Og de tal vil vi så gerne bruge i denne her formel hernede, for simpelthen at regne ud, hvor stor sandsynligheden er for, at der er lige præcis 16, der vælger bananer, og lige præcis 20 selvfølgelig. Det er en meget, meget lang og besværlig formel. Så har jeg snydt lidt i forvejen og regnet lidt på det. Og det er simpelthen sandsynligheden for, at der er lige præcis 20 ud af de 100, der vælger, hvad der hedder bananer. Den er 0,0993%, eller ikke procent, chancen selvfølgelig. Jo. Og det er så cirka 10%, og den er aller højest af alle chancerne. Vores værdi her for de 16 mennesker, altså noget lavere, den er så på 0,0638. Og det vil så sige, at vi så har fundet ud af, at vi godt kan sige, at vi har ramt de her 20%. Det er et muligt udfald, hvis man står med en signifikans-niveau på 5%. Hvordan man helt præcis lige regner det ud, det har jeg faktisk ikke styr på. Jeg troede nemlig bare, at de her to ikke måtte afvige fra hinanden med 5% ud af det hele, altså 0,05. Men det viser min test så, at det ikke er det, åbenbart.